Vi er kommet rigtig langt væk hjemmefra. Området har det jo kendt for kæmpe fisk, altså store havørreder. Så vi vil simpelthen tage jer med på tur, som vi plejer, og så simpelthen bare krydse fingre for, at vi render ind i bæstet af alle bæster. Fisk! Ja, den er bedre! Sådan! Og det er bare lige spændstop der. Øj, den er god! Sådan! Det er fint. Det ser rigtig godt ud. Ja! Vi er kommet rigtig langt væk hjemmefra, og det skal handle om én ting. Det skal handle om, at vi skal fange en rigtig stor havørred per dag, hvis vi er super heldige. Altså, vi befinder os i et område, som er enhver kystfiskers drøm. Altså, det er virkelig lækkert her. Og vi har hele 3 dage til at fiske. Vi skal koncentrere simpelthen kun om at fange havørreder. Så vi vil simpelthen tage jer med på tur, som vi plejer. Og så simpelthen bare krydse fingre for, at vi render ind i bæstet af alle bæster. Området har det jo kendt for kæmpe fisk, altså store havøreder. Lige nu der står vi jo i 17 meter i sekundet, og det blæser bare en halv pelikan. Så vi prøver at søge en lille smule lag. Men når det så er sagt, så ser det også bare brandgodt ud. Det er lavvand nu her, og det begynder at stige snart. Så jeg tænker, at vi skal ud, tage de første kast. Og så håber jeg, at vi krydser fingre derhjemme, fordi der er chance for monsterfisk her. Det er godt nok lavvand lige nu, men på trods af det, så kan vi faktisk tydeligt se, hvor vi skal fiske henne derude. Fordi hvis man aner ud over her, nu står vi ret højt, så kan vi faktisk se alle de her mørke plamager, og dem kan vi se virkelig tydeligt. Og der er nok af dem, skal jeg lige hilse at sige. Vandet det er sådan let farvet derude, og det er bare helt perfekt. Hvis der er noget, jeg godt kan lide, så det her let farvet vand her kontra helt klart vand. Og i sådan nogle forhold her, der er det bare, altså, det skriger bare på store fisk. Så lad os komme hen af, vi starter henne på spidsen, og så skal vi bare fiske nedad. Ja, det er fisk. Det er fisk, Anders. Den er god. Sådan så! Ja! Anders, for savden. Det er sgu fisk. Er det seriøst fisk? Det er fisk. Jeg troede, det var bunden, mand. Jeg troede, det var bunden. Mit hjerte, mand. Anders, den er ikke dum. Nej, Søren! Nej. Det er fisk. Det er fandme fisk. Har vi ikke set den endnu? Øj, den er rigtig fin. Det er fint, det er fint. Det ser rigtig godt ud. Øj, den kommer der. Nå, mit hjerte, mand. Ej, det er blankfisk. Ja, det er blankfisk, det der. Ja, jeg kommer. Kommer der. Ja! Så er vi i gang, Søren! Vi har vitterligt kun fisket 20 minutter. Vi siger det bum, helt ude i kastet. Slam en skønhed, mand. Og enkeltkrogen her, den sidder bare lige i saksen. Jamen, prøv at se en fisk. Skal vi få den ud igen? Den skyder bare henad. Der ryger den ud. Det er vigtigt, mand. 20 minutters fiskeri, så kommer der en fisk. Hvad skal den her dag ikke bringe, mand? Helt fantastisk fisk, og bare sindssyg måde at starte dagen ud på, ikke? Altså, vi gik herned, vi så på hinanden og sagde, det her, det spiller bare, det er mega lækker forhold det her. Godt nok er det lav vandstand, men det spiller. Solen den titter sådan lige frem en gang imellem, ikke? Og men det er smukt. Så det første, jeg egentlig startede med hernede, det var Saltien. Den nye Salty gennemløber her. Og de fleste de kender jo nok Saltien fra den traditionelle. Men nu er der kommet de gennemløber. Det er 22 gram her, så bare i sådan en lækker rød farve. Så vi ellers bare monteret det med en relativt solid stor enkeltkrog hernede. Fordi der er lidt ålegræs derude. Det virkede, og den her enkeltkrog, den var bare plantet lige i saksen.
så fedt, når det lykkes. Og altså, at få sådan en fisk der inden for 20 minutters fiskeri på første dag. Altså, behøver jeg ikke sige mere. Sådan! Det er sgu fisk, Det er fisk, det der! Det var efter, jeg gjorde det der! Det var del med efter, jeg gjorde det der, Sådan, mand! Hvordan føles den? Den føles ikke så stor som den anden, men fint nok, altså. Slet ikke lige så stor som den anden. Åh, det er fedt! Jeg lavede bare lige sådan et par jigs med stangen, og så er det bare smæk. Men se om vi lige kan få den her ind til en lille håndlanding. Se om vi lige kan nappe den her. Upti. Fin fisk. Rigtig fin fisk. Og der var i sindssygt forhold, mand. Yes, den får lov til at komme ud igen. Ej, det er smukt. Jeg tog bare et enkelt kast ud over det her. Vi har en masse sandbund, vi lige er gået over her. Og så kommer der ellers bare leopardbunden derudad. Et enkelt kast ud over det. Dusch. 2 fisk på en times fiskeri. I mega koldt vand. Men klart vand. Og vandet det er på vej opad. Store bølger. Salty. Det kører. Nu er vi lige kommet op på land igen. Altså, vi har bare fundet nogle fisk herinde. Og vi har fisket, jeg tror, i en time. Godt og vel en time. Og det er bare fantastisk, når man finder fiskene med det samme. Men det tegner så også et mønster til, at Søren han virkelig har knækket nøden med den røde sorte. Fordi jeg har gået ved siden af og fisket sandil her. Nu her der er det altså overskyet, og der har fiskene bare reageret meget mere på det røde sorte. Så jeg har taget grej-boksen op her. Og hvis man så nogenlunde skal prøve at matche det Søren han går med, han har jo en salty inline i rød sort, 22 gram. Jamen så har vi altså også skruen her. Den kommer i 15, 10 og 20 gram. Det her det er så 20 grams version, som jeg tænker at sætte på nu her. Fordi altså det blæser stadigvæk, så vi skal bare kunne kaste igennem vinden, og vi skal komme ned imellem bølgerne, komme ned i vandsøjlen for at have ordentlig kontakt til vores savn. Så det er vigtigt nu her, at vores savn den vejer lidt. Så 20 gram, skruen her i rød sort, det satser vi på virker. Følger! Ja. Oj! Og så en 45. Ja. Ej, den kom bare fedt! ind. Det er sådan derude, så... Nej! En 45 fisk. Ja, så er der fisk her. Fedt, mand. Nu er vi lige kommet ned til et helt nyt spot. Og det er jo simpelthen fordi, at det andet spot, der var godt nok fisk, men det begyndte altså at blæse rigtig, rigtig meget. Så det nye spot, det ligger altså lige hernede, og det er et rigtig stort spot, hvor at vi forhåbentlig kan finde nogle endnu flere fisk, også nogle store fisk. Jeg vil sige, det var relativt fornuftigt at starte dagen ud med sådan en stor fisk, som vi gjorde på den sidste plads. Men efter det, og efter vi fik de små fisk, så begyndte det at blæse rigtig, rigtig meget. Så vi snakker altså 20 meter i sekundet og vindstød derover. Så det bliver simpelthen umuligt for os at fiske derovre. Så nyt spot, helt nyt vand. Der er ikke andre fiskere her i hvert fald, så fingers crossed, at det bliver rigtig godt. Skulle man lige prøve. Ja! Sådan, mand! Ind i badekarret! Nej! Hvad sker der? Ja, nej! What? Hvor er det vildt, altså. Vildt, det er ikke engang en dårlig fisk. Det er faktisk fin blank fisk. Og det er vildt, fordi vi går vitterligt bare på en sandrevl her, hvor der ikke er noget som helst. Og så ligger der et lille bitte badekar herinde, hvor vi skulle egentlig bare gå fra det lækre bund, vi havde heroppe, og så hen på næste rev. Øj! Og så ligger jeg et kast ind i det lille badekar. Bum! Fin lille en. Og så ind i badekarret. Stadigvæk super, super flot fisk på den anden side af mål. Og så er de bare sølv. Whoopsie. Åh. Er det fisk, det der? Det kunne da godt have været. Kom så. Ja, så var den der. Sådan. Ja, tak. Ej, det var bare lige et lille nyk i stangen, og så lige et spændestop. Var det fedt? Så sad den der sgu. Ej, vi har fundet Steam, Søren. Ja, det er nice. Den kommer der, ja, det er sådan en lige omkring målet cirka. Så,
Og hvis vi lige skal hurtigt tage et kig på den. Det er sådan en blankfisk her. Lige omkring målet cirka. Ser sådan der ud. Og afsted er det. Fedt mand. Det er kastet mod land, der bare giver fisk nu. Så nu prøver vi da lige at se om der ikke står en til derinde. Stopper vi lige lidt før. Og så prøver vi ellers lige at lade den svinge her. Og så ude i det dybe der. Lille spinstop. Træk ind igen. Spinstop. Det er tit, når man får en fisk ud fra en steam, så når man har plukket en ud af dem, så har det en tendens til hurtigt lige at flytte sig en 10 meter til enten den ene eller den anden side. Så vi prøver lige at kaste lidt længere nedad her. Så ser vi, om steam den rykker sig længere nedad. Det kunne da være en ice, hvis de bare lige står og gemmer sig hernede. Og fisk! Ja, den er bedre! Sådan! Og det er bare lige spinstop der. Øj, den er god! Sådan! Ja, den er god! Nej! Okay, det her det er sådan en 50'er i hvert fald. Du fik det på video, ikke også? Nej, hvor er det vildt! Det var ligesom vi sagde. Træk ind, spinstop. Nej, altså jeg er helt... Hvad sker der for det, Søren? Hvad sker der for det? Og det er bare sådan en blankfisk, det her. Den kommer her. Ja tak, mand! Nej, Søren. Det er sådan rigtigt... Det er en fisk omkring 50-55. Knaldblank, tyk og fed. Ligesom vi kan lide dem. Skruen, 20 gram i rød sort. Bum! Fantastisk blankfisk. Og få det på video her, hvor man bare illustrerer, hvad spinstop det kan gøre. Det er vanvittigt. Så den skal også have friheden igen i hvert fald. Hvor det bare er sindssygt der. Prøv lige se, mand. Prøv lige se en basse. Ej, hvor er det fedt det her. Og den er klar til at smutte der. Sådan. Ej, jeg så ud over sandbunden. Hvor er det fedt. Søren, mand. Nu har vi lige fisket et lille stykke henad, og siden Anders han fik sin store fine fisk der har vi ikke rigtig mærket noget. Så vi lige sat os op og lige har fået en chokoladekiks, så kører det. Og så vil jeg lige prøve at gå igennem nogle af de avn, som vi fisker med, og specielt dem, vi fisker med på de her yderkystforhold, hvor der gerne skal en lille smule mere distance på. Det skal siges, listen her, den er jo rigtig lang, og vi kunne sikkert fortsætte i en time og snakke om avn, men nu har jeg prøvet at plukke nogle af dem ud, som vi går rigtig meget med. Her til at starte med, der har vi simpelthen Salty, den nye Salty Inline. Den kommer jo i et væld af farver, og så er det jo den klassiske Salty, bare i inline-versionen. Den vil i hvert fald ikke være foruden, og det er også den, der har givet mig fiskerne i dag. Næste op, jamen så er der ligesom nogle Sandhills, dem kender folk jo efterhånden. Her er de nyeste hotspot-farver, og simpelthen også, som I kan se, i en Sandhill Pencil og en almindelig Sandhill. Det er også nogle avn, som man ikke skal være foruden, og tubiser, det er bare en stor del af havørredens føde. Så på nogle dage, der er det Sandhill, der bare kører, og dem kan man virkelig fange på, hvor anden ikke fanger. Men dage som i dag, der er det simpelthen rotationsblink og gennemløber, der er virket bedst. En anden en, hvis man virkelig skal ud i horisonten, og der skal noget distance på, så sådan en som sømmet her fra OGP, den kan altså noget. Den kan virkelig komme derud af og kommer også i mange forskellige farver og flere forskellige kastevægte. En anden en, som Anders har gået med, nu har jeg også fanget, det er skruen. Det er 20 grams versionen, som er den største. Den kommer i 10, 15 og 20. Og 20 gramsen, det er nok den, vi bruger mest herovre. Også en rigtig fed gennemløber. Men har man lidt af hvert, i hvert fald i grejæsken, så er man rigtig godt dækket ind til det her fiskeri. Nu er det ved at være sådan lidt senere på dagen, eller rettere sagt, vi har kun en times tid tilbage og faktisk fiske i. Og fiskeriet det har ikke lige været prængende her på det sidste. Vi har fisket meget vand af, uden at mærke det helt store, men at vi finder os lige nu, altså vinden, den er ikke eksisterende lige nu. Altså prøv at se, det er totalt fladt. Ja. Hvor vi gik før, der var jo fine bølger på, og vi kunne næsten ikke stå, fordi der var så store bølger. Så det har ændret sig en lille smule. Men uanset hvad, så har det været en knaldhamrende god dag.
vi nok kan se, så er solen altså ved at forsvinde ganske hurtigt faktisk på den her mega dejlige dag. Vi er godt trætte nu. Vi er mørbanget efter at have fisket en hel dag. Det er lang tid siden, at vi har haft tiden til at være afsted, som vi er lige nu. Altså bare, det vil snakke lidt om de her lange dage her. Man har jo slet ikke haft de her lange dagsture hele vinteren. Nej. Det har jo været nogle korte ture, så det her med at faktisk kunne have 10 timers fiskeri, det er jo helt sindssygt. Det er vanvittigt. Og vi havde et mål i dag, det var at fange en stor havørred. Og vi fangede ikke bare én. Vi fik 2, og vi fik også, hvad fik vi? 4-5 andre under fra 45 nedad. Altså jeg gik ind til det her med at ligesom tænke, okay, får vi en god fisk, så er det godkendt. Ja. Men det her har jo været sindssygt. Det har været over al forventninger. Så kæmpe tusind mega mange tak, fordi I gad at se med på den her. Hvis I er interesseret i alt grejt, så har vi linket det ned i beskrivelsen. Så kan I hoppe ind på Receptshop, støtte os til at lave endnu flere fiskefilm, ligesom denne her. Lige præcis. Og så håber vi bare, at vi ser jer i nogle af de næste film her på kanalen. Knæk og bræk.